Jeg sidder lige og fortæller dem, hvorfor jeg ikke skal være med i Cocktail Crush. Han skal være med i Cocktail Crush. Det har vi lige arrangeret. Så vidt jeg ved, har I ikke haft fat i... Jo. ...i staff til at få mig med. Min chat sidder også og skriver til mig, at det nok er bare fordi, jeg er tak. Og så er det jo lige før, at man har noget at prove, ikke? Altså lige om lidt, så står du deroppe på scenen til en gang Cocktail Crush. Jeg har snakket med arrangørerne, og de sørger for, at han er fast ledig til, at han skal være der. Sådan. Når det er, de kalder ind, så sørger vi for, at han kommer derop. Det skal jeg nok. Er du bange? Det skal du ikke være. Du skal tænke på, at vi står lige nede på scenen og filmer. Ja. Ej, nu, prøv at sige, nu sidder han og piver derovre igen. Nej. Du kan godt droppe det her. Du kan godt droppe det. Sidder han og piver der. Du kan godt droppe det. Jeg vil ikke være med i Cocktail Crush. Der er gang med, at jeg synes, at det er...